Jeg har i dag besøg af Vera Olivia Lissner Rømer fra Gamle Lejre. Vera har et meget spændende projekt, og det er, at hun kandiderer til titlen Miss Danmark 2018. Men det er nu ikke bare lige at blive kandidat. Indledningsvis var der 4.000 unge kvinder, der ønskede at være med, og af de er der udtaget 30, som nu konkurrerer. Og den endelige afgørelse om, hvem der skal være Miss Danmark 2018, træffes i cirkusbygningen den 12. september. Så hvis du har lyst til at høre Veras vej herfra og til at blive kandidat, så kig med her. Så jeg vil gerne sige velkommen til dig, Vera. Hej. Og tak fordi du ville komme. Ja, selvfølgelig. Jeg kan jo ikke lade være indledningsvis at spørge, hvordan fik du lyst til at stille op til, som kandidat til Miss Danmark? Jeg har egentlig været interesseret i konkurrencen i mange år. Men jeg har altid været sådan lidt skeptisk i forhold til skønhedskonkurrencer. Og så i år, der var jeg nede som skiinstruktør i Østrig, og så sad jeg og så dokumentaren omkring Miss Danmark. Og der fik jeg ligesom en større forståelse for forløbet, og jeg fik indblik i, hvilke værdier de lægger vægt på, og det ikke kun er det ydre, der er fokus på. Så det gjorde ligesom, at jeg valgte at sende en ansøgning, og så kom jeg til casting på den måde. Hvad gjorde du dig af overvejelser, inden du alligevel sendte den der ansøgning? Ja, jeg tror, jeg tænkte over, hvordan jeg ville føle det her med at være så eksponeret. Altså, man kommer alligevel ud og bliver en offentlig person, kan man sige. Så man skal altid tænke over at være præsentabel osv. Men det synes jeg også er rigtig fedt. Fordi at, vi lærer meget i konkurrencen om for eksempel, hvad vi lægger ud på de sociale medier osv. Og det er jo også godt at kunne tage med videre hen, at man ikke bare skal lægge forskelligt ud, som man ikke vil have ud på de sociale medier senere hen. Ikke? Ja. Da du så valgte det, hvordan startede hele den der proces? Du siger, du skrev en ansøgning. Ja. Kan du lige sige et par ord om, hvordan indledningen var? Ja, altså jeg skrev en ansøgning, og så synes de, det var interessant, og jeg skulle udfylde en masse spørgsmål, og så valgte de at tage mig til casting. Og til castingen, der var det egentlig, altså jeg var selvfølgelig nervøs inden, men det var en stille og rolig samtale, hvor jeg kom ind, og jeg havde forberedt mig på nogle ting, jeg skulle sige, en lille præsentation omkring mig selv. Og så gik jeg en catwalk foran dommerne, og de brød lidt ind med nogle spørgsmål og sådan. Men alt i alt en ret behagelig samtale, hvor det bare gik ud på, at de skulle have et indtryk af mig som person. Og hvad så, da du havde været til den prøve der? Hvor lang tid gik der så, inden du ligesom fik en fornemmelse af, hvordan det var gået? Ja, efter casting så gik der faktisk ret lang tid. Jeg fik først svar på min fødselsdag den 19. juni, og fik at vide at, gennem på en mail, at jeg var Miss Danmark finalist 2018. Men jeg var til casting i maj, så der gik et stykke tid. De skulle lige have alle mulige piger igennem der. Så det var meget spændende, men der gik et stykke tid, ja. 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 Men hvordan havde du forberedt dig til den der casting? Jamen, jeg havde egentlig ikke forberedt mig så meget andet end, at jeg bare gerne ville komme ind og være den person, jeg er, kan man sige. Jeg synes, det var vigtigt for mig at give dommerne et indtryk af, hvordan jeg er og hvilke værdier, jeg står indenfor. Så jeg havde ikke forberedt mig så meget andet end ligesom at lave en fin præsentation af mig selv og virke engageret, som jeg selvfølgelig er i konkurrencen. Ja. Stiller de nogen specielle krav til, at man kan deltage? Man skal være inden for en bestemt alder. Jeg mener, det er 17-25 år. Og så skal du ikke have børn. Og jeg kan ikke lige huske alle de specifikke krav, faktisk. Dansk statsborger og så videre. Ja. Men i realiteten, så er vi meget forskellige alders piger. Forskellige højde og drøjde. Og ja, vi er forskellige. Altså, der er mange med forskellige hudfarver og så videre, så det er jo rigtig fedt, ja. Synes jeg. Da du så havde fået den her mail eller meddelelse om, at du var udtaget, hvordan gik processen så i gang? Jamen, da jeg havde fået mailen, så efterfølgende fik vi nogle datoer, hvor vi fik at vide, at her skulle vi være til rådighed. Og den første gang, vi mødte op, det var, så vidt jeg husker, den 22. juni, hvor vi havde en informationsdag, hvor vi mødte de andre piger, og det havde jeg glædet mig helt vildt meget til. Og så efterfølgende, så skulle vi på nogle fotoshoots, hvor vi lavede vores officielle billeder til pressen.
Og derfra så havde vi faktisk en rimelig lang pause, hvor vi havde tid til at forberede os til de bootcamps, der er ind til finalen i september, 12. september. Men efterfølgende så har vi jo været til nogle bootcamps, som ligger cirka hver anden weekend, hvor vi skal præstere på mange forskellige punkter. Ved I så på forhånd, hvad det er, I bliver udsat for, hvis jeg kan sige det på den måde? Ja, op til bootcampsene, så får vi et program, hvor vi får at vide af Lisa Lenz, hvad vi skal til bootcampsene. Det kan være Miss Talent, eller Miss Sport, eller hvilken som helst delkonkurrence. Men ud over de her delkonkurrencer, så er der også mange ting, vi skal have øvet på alle bootcampsene, sådan så at vi bliver klar til finalen, og så vi er gode og præsentable. Ja. Ja. Hvordan er dit liv indtil her? Hvordan var din barndom? Jamen, jeg har boet ude i Gammellejr på en gård med hele min familie og gået i skole på Allerslev Skole. Hele min folkeskoletid, faktisk. Så jeg har haft en meget tryg barndom. Og det har også gjort, at jeg er meget nede på jorden, tror jeg. Jeg bor sammen med både min farmor og farfar og min faste og onkel, og min fætter og kusine har også boet derhjemme, og så med min lillebror og min papmor. Min mor og far er altså skilt, og hun bor i Lyngby, min mor med min anden lillebror, ikke? Men jeg har haft en god og tryg barndom, ja. Hvad med uddannelsen? Der er du jo uddannet til skiinstruktør. Ja, jeg har gået på Roskilde Katedralskole, og efterfølgende så tog jeg faktisk ned til Østrig og blev uddannet skiinstruktør i Selomse. Og jeg tog uddannelsen på den gletsjer, der hedder Kitzsteinhorn, dernede. Og jeg kunne overhovedet ikke tysk. Så det var lidt en udfordring for mig, både at skulle bestå den her uddannelse, og så oven i det kunne tale tysk, ikke? Fordi uddannelsen foregik ligesom på tysk, så der var ikke rigtig mange der var ikke andre muligheder end at kunne klare det. Så det gav mig også noget senere hen. Ja. Har du så arbejdet som skiinstruktør hvert år? Altså kun den her sæson nu, ikke? Ja. Men jeg vil rigtig gerne tilbage i år. Jeg savner sneen. Jeg synes, det er så spændende at lære forskellige mennesker at kende fra alle mulige forskellige kulturer. Der kommer jo folk fra alle verdensdele, som skal lære at stå på ski. Både børn på 3 år og pensionerede på 80 år. Altså, så der er alle folk, og jeg kan rigtig godt lide at beskæftige mig med forskellige mennesker. Hvordan vil du beskrive det job? Er det ikke farefuldt? Jo, det er jo i realiteten farefuldt, men vi har lært en hel masse, som gør, at vi tager hensyn til vejret selvfølgelig, og hvilke farer der er, men man skal altid være opmærksom, og man skal være god til at tage ansvar, fordi når du står med en gruppe på 13 børn for eksempel, så er det rigtig vigtigt, at du er ansvarsfuld og sørger for, at du ikke mister nogen børn på pisten for eksempel. Men det er krævende. Specielt det med kommunikationen, synes jeg, er det mest krævende. Du kan risikere at få børn, som du slet ikke kan kommunikere med, fordi de kommer fra lande, hvor de hverken snakker engelsk, eller tysk, eller dansk, eller noget som helst. Så der er det med tegnsprog. Ja. Ja. Men vi skal høre lidt om, hvad disse konkurrencer nu går ud på. Ja. Der er jo, efter hvad jeg har læst, 10 konkurrencer. Der er 6, som er obligatoriske, og så er der 3 speciale og en enkelt. Mm. Altså hvis du nu skal starte med at fortælle lidt om de der konkurrencer, kan du så ikke, hvad de går ud på? Jo, altså det der er lidt specielt ved Miss Danmark-konkurrencen og grunden til, at jeg også har valgt at deltage i den, det er netop fordi, at man lægger vægt på både de indre og ydre værdier. Og det kommer jo også til udtryk gennem alle de her forskellige delkonkurrencer, vi skal igennem. Og lige nu så har vi, ja, som du siger, 10 delkonkurrencer, tror jeg, men det er forskelligt fra år til år. Og i år så har vi blandt andet også lavet en delkonkurrence, der hedder Miss Natural Beauty, hvor vi skal lave et fotoshoot uden makeup. Og det havde vi denne her weekend faktisk, og det synes jeg var super fint. Og lidt spændende at opleve, fordi vi er jo vant til at se hinanden fuldt stylet. Men der handler det også om man kan hvile sig selv. Og hvordan man ser ud uden styling. Så det var meget spændende. Og så kan jeg lige se, at Lisa Lenz der, hun har skrevet, at vi til næste bootcamp skal være med i en helt ny delkonkurrence, som hedder Miss Intelligence. Hvad er det? Jamen, vi er ikke helt sikre på det endnu, men vi skal dyste på noget med intelligens og teste vores ligesom paratviden inden for nogle forskellige emner.
Men det har jeg jo ikke selv oplevet endnu, så jeg glæder mig til at se, hvad det går ud på. Så har vi dystet med sport, hvor vi skulle ud på Svanemøllen Kaserne og dystet i militær femkamp, hvor at der var en, som var Danmarksmester i militær femkamp, som kom og viste os, hvordan man klarede de her forhindringer, og vi dystede på præcision og tid og udholdenhed. Og det var ret hårdt, men også helt vildt fedt. Jeg kan godt lide at dyrke sport, så jeg synes, det var spændende. Ja. Ja, med hensyn til at, skal vi sige, at træne op til de ting, er det noget, I selv må gøre, eller har I nogle mentor, nogle hjælpere? Ja, vi har nogle forskellige mentorer. Der er et rigtig godt mentorteam, som støtter os gennem de forskellige bootcamps, som så har været der gennem hele forløbet. Det er blandt andet tidligere vindere, og primært nogen, der har haft noget med konkurrencen at gøre. Ja. Så de er der og hjælper os, og vil selvfølgelig svare på alle de spørgsmål, vi har, og er med ude på de forskellige bootcamps og ude til de forskellige delkonkurrencer osv., så det er en rigtig god støtte. Men ellers så er det os selv, der ligesom skal gøre os klar til alle de ting, vi skal. Jeg læste også, at det handler jo også om at kunne formulere sig, hvordan øver I det? Eller, det er jo at fremlægge nogle ting, ikke? Jo. Ja, altså det handler jo også om at kunne være velformuleret, sprogligt og mundtligt, begge ting, ikke? Fordi vi har også meget af de her sociale medier, hvor du skal gå ind og promovere dig selv. Og det synes jeg er helt vildt spændende, fordi jeg er rigtig interesseret i medier og den måde, du ligesom kan række ud til en målgruppe på. Men jeg vil sige, at det handler bare om at virke åben og engageret og velformuleret selvfølgelig. Og have et pænt sprog og ikke at bande og så videre. Ja. Er det så på dansk, eller hvad, hvis I når til verdenskonkurrencen, er det så på modersmål, eller er det et fremmed sprog? Altså det er bedst, hvis du kan tale flydende engelsk, og i konkurrencen har vi også øvet det faktisk. Vi havde på et tidspunkt en øvelse, hvor vi fik 5 minutters forberedelsestid, og så skulle vi stille os op og holde en tale omkring vores velgørenhedsprojekter. Og det var også lidt en udfordring, fordi det kræver jo netop, at du bare tør stille dig op og kan tale et andet sprog uden problemer. Og så om et emne, ikke, der er vigtigt for os. Men til de internationale konkurrencer, så er der nogen, der har en tolk på, og så taler deres modersmål. Men andre formulerer sig selvfølgelig på engelsk. Så der er begge muligheder, men det er rigtig fint, hvis vi er velformuleret på engelsk. Ja, fordi nu har jeg jo set nogle af billederne, hvor I går på catwalk med badedragt og sådan noget. Hvordan er det? Jamen, det er sjovt. Jeg synes, det var lidt grænseoverskridende i starten. Her i weekenden, der var det faktisk første gang, at vi øvede sammen med bikini. Og man er jo ikke rigtig vant til at stå med så mange mennesker og bare blive kigget på og så videre. Men det er jo noget, man skal vende sig til. Det er også en del af konkurrencen. Men som sagt, så er vi piger med forskellige former. Vi er tynde og lidt bredere og former og så det hele, ja. Er det ikke ligesom et nyt indslag i Miss Danmark-konkurrencen, at man ikke fokuserer direkte på de jo, slanke? Jo, altså i Miss Danmark, så er der faktisk fokus på rigtig meget diversitet i forhold til, hvordan vi ser ud. Og det har Lisa Lenz gjort meget ud af. Mens i nogle af de andre lande, så er der stadigvæk ret sådan, der ser de meget slanke ud, de fleste af dem. Så jeg synes, det er fedt, at vi i Danmark kan repræsentere mange forskellige piger. Altså, ja. Nu er der jo 30 kandidater. I er 30, der skal konkurrere om titlen herinde i Cirkusbygningen. Ja. Hvornår mødtes I alle sammen første gang? Jamen det var der, da vi havde den første bootcamp, som jeg fortalte om, hvor vi ligesom havde en dag med informationer, og der var lidt powerpoints og så videre, hvor vi ikke rigtig skulle, vi lavede ikke så mange øvelser og så videre, men det var mere sådan, så vi fik en kendskab til selve konkurrencen og blev sat ind i, hvad vi skulle, ikke? Ja. Måske også lidt kendskab til, hvem det var, I skulle være sammen med, eller sådan, ikke? Jo, helt sikkert, men det er så mærkeligt, altså man bliver bare gode veninder med mange af dem så hurtigt, så det er helt mærkeligt, at vi er konkurrenter nu, det skal man selvfølgelig også have i baghovedet, at lige pludselig så er det slut, og man skal kæmpe og vise, hvem man er, og ikke træde tilbage fra spotlightet, fordi det er en selv, der skal være i fokus, jo. Ja. Det synes jeg godt kan være lidt hårdt,
når man er begyndt at snakke så godt med de andre piger. Og så, her handler det om mig. Ja, præcis. Ja. Der er jo også mange forskellige, skal vi sige, råber, kostymer. Mm. Hvem udvælger dem? Altså, hvad tænker kjolerne du? Og det, I skal have på? Ja, for eksempel, da vi havde det officielle fotoshoot, så blev vi sponsoreret af noget, der hedder Jura Collections. Og det er nogen, der går ind og sponsorerer kjoler til os. Og så kan man selvfølgelig som finalist være ude og søge forskellige sponsorer, hvis man mangler kjoler til bootcamps eller til de store events. Og der er tit nogen, der gerne vil støtte os, fordi de ligesom får promovering på de sociale medier. Men man kan selv vælge, hvordan man gør det. Og så til finaleshowet i cirkusbygningen, der bliver vi også sponsoreret med kjoler. Så nogle ting bliver vi sponsoreret med af selve Miss Danmark, og andre ting skal vi ud og søge selv. Men der er rigtig fine muligheder i forhold til sponsorering. Ja, for det var da også en af de ting, jeg tænkte på, da jeg så billederne. Ja. Hvem betaler det her gilde? Fordi nu skal I rejse, og I skal have tøj og sat hår og alt det der. Ja, altså Miss Danmark, det er jo en frivillig organisation. Så alle mentorer, der er der, de arbejder frivilligt og gør det, fordi at de synes, det er et spændende projekt og et vigtigt projekt. Men i forhold til konkurrencen, så bliver vi jo støttet af sponsorer og så videre. Men ellers så skal vi selv lægge ud for det. Ja. Hen ad vejen. Ja, hen ad vejen, ja. Men der er gode muligheder for sponsorering, ja. For det er dejligt. Når I nu stiller op til de her delkonkurrencer, hvem er så dommer? Jamen det er vores forskellige mentorer, der er dommer, og så på finaledagen, så kommer der også nogen udefra. Men der vil også være nogen, som har været med i hele forløbet, og som ved, hvordan vi har præsteret til bootcampsene, fordi det, der ligesom afgør, hvem der vinder, det er også, hvordan vi har været igennem hele forløbet. Helt fra casting til slut, der skal vi ligesom præstere på mange forskellige punkter, så det er ikke bare på finaledagen, at man kan komme og tro, at nu tager jeg titlen som Miss Danmark af 2018. Man skal ligesom har klaret det godt gennem det hele. Ja, for det var nemlig også det, jeg ville spørge om, hvordan det udviklede sig med de der delkonkurrencer. Mm. Altså det har så med, det tæller med den dag, afgørelsen skal træffes. Ja, alting tæller faktisk med. Også hvor engageret vi er på bootcampsene, om vi sidder ret op og smiler, eller om man sidder og falder sammen. Så alting bliver vurderet, og det er selvfølgelig klart, det gør det, fordi det viser, hvor meget man engagerer sig, og om man gå ind for at vinde titlen. Ja. Men hvem der har vundet de forskellige delkonkurrencer, det får vi først at vide på finaledagen. Ja. Jeg tænkte også på, nu sagde du, at det er frivilligt, men I skal jo også ligesom have et velgørenhedsprojekt. Ja. Hvad ligger der i det? Jamen, man skal vælge et velgørenhedsprojekt, som man går ind og støtter som finalist. Og man kan i år så har der været fokus på noget med børn og unge. Og jeg har valgt at samarbejde med organisationen KidsAid, som går ind og støtter syge børn og unge, og laver forskellige events for dem, og får kendte ind og besøge dem på hospitaler osv. Og det synes jeg er en rigtig vigtig sag at støtte, og give dem lidt glæde i livet, når de har et hårdt sygdomsforløb. Ja. Mm. Er det alle, der skal have projekter vedrørende børn, eller vælger man bare det, man har lyst til? I år så mener jeg, at der skulle være børn og unge i fokus, men jeg ved, at der er nogle af finalisterne, der også har valgt at dreje det lidt. For eksempel er der en, der har valgt at arbejde med nogle læsekatte osv., som støtter børn, hvis de har svært ved at læse. Så man kan selv vælge, hvad der står i ens hjerte nært, og hvad man gerne vil støtte. Nogle af de valgte at støtte for eksempel Røde Kors, altså indsamle nogle penge, og så give til nogle organisationer her i Danmark. Mm. Men ja, altså man vælger en organisation, og så kan man vælge at starte en indsamling, eller man kan også bare vælge at skabe, sætte fokus på projektet osv. Så det er forskelligt, hvordan man griber det an, men man støtter selvfølgelig en velgørenhedsorganisation, som står ens hjerte nært, ikke? Ja. Ja. Nu nærmer dagen sig jo, hvor I skal have den afsluttende konkurrence. Ja. Har I øvet det? Ja, vi øver hele tiden selve catwalken dertil, og hvad vi skal på dagen. Vi starter ud med at gå i nogle nationalkostymer, og der har jeg valgt at være en viking, fordi jeg kommer fra Lejre. Så det var meget oplagt. Og så efterfølgende har vi en bikinirunde, eller det kan også være badetøj, det er ikke helt sikkert endnu.
Og så til sidst, så har vi en runde med aftenkjoler. Og så efterfølgende, så får vi selvfølgelig svar på, hvem der har vundet de forskellige delkonkurrencer. Så bliver der udtaget en top 15, og så får vi at vide, hvem der er i top 5. Og så har man lov til at holde en lille tale om, hvorfor man gerne vil vinde Miss Danmark. Og så bliver vinderen kåret efter voteringen selvfølgelig. Ja, fordi det, jeg også kunne forstå, det var, at der var forskellige... Altså, der er en, der vinder, mm. og så er der også, som du siger, top 5. Ja. Hvad kunne det for eksempel være, at man kunne vinde? Hvis man vinder Miss Danmark, så kommer man videre til Miss World. Og det er så i Kina i år, det bliver afholdt. Men hvis man kommer i top 5, så er der også rigtig gode muligheder for at blive sendt ud til andre internationale skønhedskonkurrencer. For eksempel Miss Earth. Og forskellen er, hvad de fokuserer på af velgørenhed osv. Så der er gode muligheder for at blive sendt ud til andre konkurrencer også senere hen. Hvad betyder det for dig at være med i den her konkurrence? Jeg synes, det er rigtig stort at være med i konkurrencen, fordi at konkurrencen netop har fokus på andet end bare det ydre. Så for mig er det også en mulighed for at komme ud med nogle synspunkter og nogle holdninger. Og det er ret vigtigt, at konkurrencen også har fokus på diversitet, mener jeg, fordi at der er så mange skønhedsidealer i dag, som lægger pres på os unge. Så derfor så synes jeg, det er rigtig fint, at vi ligesom har mulighed for at vise, at man godt kan være i forskellige former og så videre, og samtidig være smuk. Ja, fordi jeg har også set, at der netop i år er en ung pige med et handicap med. Ja. Og det er jo flot. Det er super flot. Det er Selina. Ja, ja. Hun kommer ned fra Køge, og det er simpelthen så fint. Men det viser jo også bare, hvor meget konkurrencen ligesom støtter op om forskellighed. Og det synes jeg er rigtig smukt. Men er det ikke også korrekt, at det er noget af det, man i Danmark lægger vægt på? Jo. At man gerne vil vise forskelligheden. Jo, helt sikkert. Altså Lisa Lenz, hun har jo gjort rigtig meget ud af, at Miss Danmark skal repræsentere forskellighed, hvor at, som sagt i andre lande, der er det ikke helt på samme måde. Så det er rigtig fint i Danmark, synes jeg, at der er så meget fokus på diversitet, som der er. Hvad betyder din uddannelse som skiinstruktør i forbindelse med, at du har valgt at gå ind i den her konkurrence om Miss Danmark? Altså som skiinstruktør, der har vi lært at være meget åbne generelt. Det handler jo om vores kunder, og der skal man også være præsentabel hver eneste dag og give de folk, der er, et godt indtryk af området og ligesom være en god leder. Så det har jeg kunne tage med mig i konkurrencen i forhold til at være ligesom ekstrovert generelt, men det er jeg også som person. Du er ligesom mindet for konkurrence. Ja, det er jeg nok. Jeg er nok ret konkurrencemindet. Ja. At du deltager i den her konkurrence, hvad kan det komme til at betyde for dig fremover? Jamen selvfølgelig så kan det gøre, at man bliver sendt ud til nogle andre forskellige internationale konkurrencer. Men derudover så giver det også rigtig meget personlighedsmæssigt. Altså jeg kan mærke, for mig der har det rykket nogle grænser. En hel masse grænser. Så det giver meget i forhold til, hvordan man ser verden og hvordan man går ind til ting. Jeg har det med, at jeg gerne vil præstere bedst muligt på alle punkter, men når man kommer ud i sådan en presset situation, altså konkurrencen, der er jo meget stress på, og der er mange deadlines og mange ting, vi skal nå, men man må bare forsøge at tage det hele med et smil, fordi man vil det jo så gerne, så det er bare fedt at være med til. Ja. Jeg læste også, at man lagde meget vægt på, at man var enig kultur her i Danmark. Hvordan kommer det til udtryk? Jamen blandt andet, så skal vi lave den Miss Intelligence-konkurrence nu. Så jeg tror også, det kommer til at vise lidt, at vi også skal have styr på, hvad der foregår i samfundet osv. Og have noget mellem ørerne, kan man sige. Ja, men så skal vi jo også kunne være velformulerede og så videre, når vi går ud og snakker med pressen og sådan, så skal vi jo vide, hvad der foregår. Og det nytter jo ikke så meget at have nogle repræsentanter fra Danmark, der ikke ved, hvad der foregår i det danske samfund. Så selvfølgelig er det vigtigt, at vi følger med og har kendskab til den danske kultur. Ja. Er det noget, I også ligesom får lidt, skal vi sige, instruktion og vejledning i, hvordan I kan, hvad skal vi sige, udvide jeres horisont på den måde, eller er det bare op til jer selv? Det er meget op til os selv, hvordan vi vælger at gribe det an. Vi får selvfølgelig støtte fra vores mentor osv., men det er jo en konkurrence, hvor du skal præstere som den person, du er.
Så det er op til dig selv, hvordan du vælger at gribe det an. Ja. Hvor meget tid bruger du på det her for at komme med til konkurrencens afslutning? Ja. Lige pt. Der har jeg faktisk kun et deltidsjob. Jeg arbejder som pædagogmedhjælper, og ellers så ligger alt mit fokus på Miss Danmark-konkurrencen. Men jeg ved, at mange af de andre deltagere enten studerer, eller også nogen har fuldtidsjob osv. Men jeg har valgt at lægge rigtig meget mit fokus på konkurrencen, og ligesom forsøge at præstere bedst muligt i alle delkonkurrencer osv. Så for mig er der meget fokus på konkurrencen. Ja. Hvis du skal trække nogle ting frem, du så især arbejder med, hvad er det så? Jeg tror meget, det handler om min personlighed. Jeg har et indtryk af, at konkurrencen drejer sig rigtig meget om, hvordan du er som person, og hvordan du agerer i forskellige situationer. Så for mig så handler det om altid at være positiv og give folk et godt indtryk, når jeg møder dem. Jeg går meget op i, hvordan folk opfatter mig. Og bare være glad og smilende og kunne være en god repræsentant for Danmark. Det er jo virkelig gode ting, og det var noget, vi godt kunne have noget mere af. Ja. Ja. Med hensyn til det der, hvis der bliver jo en, der vender og skal til Kina. Ja. Hvordan foregår det så, og hvornår skal det være? Det bliver i november, at man bliver sendt til Kina, så vidt jeg husker. Og der kommer man ned og konkurrerer mod piger fra alle verdens lande, næsten 130 piger er der med i konkurrencen, så det er et kæmpe felt i forhold til 30 piger, som vi er nu. Så der skal man virkelig være dygtig til at markere sig. Så går de jo selvfølgelig op i, at du er helt vildt præsentabel og altid klar på at komme ud i medierne og repræsentere dit land. Ja. Og man skal skille sig ud i sådan en stor konkurrence, når der er så mange piger. Ja. Ja. Hvad med sponsor? Er det du selv søger, eller er det der nogen andre, der klarer for dig? Jeg har selv været ude og søge sponsor i forhold til Miss Danmark. Jeg har blandt andet fået sponsoreret tandblegning og nogle kjoler til vores events, og negle og spraytan osv., fordi at vi skal selvfølgelig se godt ud. Så der har jeg været ude og søge sponsorer, ja. Også med tøj? Ja, med nogle kjoler har jeg været ude og søge, og med nogle andre har jeg været ude at finde selv. Man må også forvente at lægge lidt i det selvfølgelig, men man kan også få meget af sponsor. Ja. Ja. Hvad siger dine kammerater eller dine venner til, at du er her, hvor du er som finalist til? Jeg synes, alle omkring mig har taget rigtig godt imod det. Min familie ved, at jeg har det med at blive lidt stresset, når jeg gerne vil præstere bedst muligt på alle punkter, men jeg synes, de er gode til at give mig plads. Og mine veninder, de ved selvfølgelig også, at snart vil jeg have mere tid til at prioritere dem, men lige pt. Så er det ikke dem, der ligger højest på mine prioriteter, nej. Når så selve finalen finder sted inde i cirkusbygningen, kan du sige et par ord, hvordan det foregår? Ja. Altså, du har jo sagt noget om det, men selve festen? Mm. Vi kommer til at have en rød løber, og der vil selvfølgelig være presse, og der kommer også til at være nogle kendte, som kommer ind og kigger på showet. Og så har vi i år Claus Elming som vært, som er også typisk vild med dansverden jo. Så det er rigtig spændende, at han har lyst til at være med i år. Og så skal vi gå catwalk i de forskellige runder, og jeg tror bare, det bliver en helt vildt spændende aften, og jeg glæder mig rigtig meget til det. Hvem kan komme ind og overvære det? Jamen, jeg har faktisk rigtig meget støtte med til konkurrencen. Der er 14 billetter, der er blevet købt, både af familie og venner. Så jeg er en af de piger, der har allerflest tilskuere med. Så det er rigtig, rigtig dejligt at vide, at der sidder nogen blandt publikum og er ude og støtte mig. Ja, men jeg vil gerne sige dig tak, fordi du vil komme og fortælle om det, og jeg vil selvfølgelig ønske dig al mulig held og lykke. Tusind tak. Og tak for nu på gensyn.